fucking ja, yeah, vi er på Brøkkervang Mundværskrig i København. Skal vi komme? Så kom. Så her har vi plads til at sidde og foldebord. Nogle små vaskemaskiner. Her fra Electrolux hos Kato W75. Der er 6 styks. Så har vi betalingsanlægget. Ja. I er fine priser. Sælger og mønter. I er fine priser. Ja. Sælger og skyldermøden. Ja. Så er der. Hvor er de fra? Hybs. Hybs. Ligesom, hvor er der også de her hybs henne? St. Pauls i Aarhus, ja. De kigger godt nok lidt i jorden. Ja. Længere elektronisk skatur. Klokken er lige 75. Skal vi lige tage det over først? Hvad er der? Så her. Der er to bokscentrifuger. De er lidt mindre, den er på St. Pauls møntvask i Aarhus. Lidt nyere måske, eller hvad? Jo, hvor de her, de har ikke motoren udenpå, kan man se. Nej. Yes. Ja, så to store. Ja. Nå, vi ses. Hej hej.